Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket, Islams sande DNA. I min video, der hedder Er Mohammed forudsagt i Bibelen? Et genbesøg på Dr. Sabris foranledning, der adresserede jeg en kommentar fra Dr. Omar Sabri, som mener, at Bibelen indeholder profetier om Mohammed. I Dr. Omar Sabris kommentar er der i alt 8 punkter. De 2 første punkter, de kommer hverken fra Gamle Testamente eller Nye Testamente, så dem undlod jeg at bruge tid på. Men til gengæld så er punkt 3 og 4 fra det Gamle Testamente, og hvis du vil se min respons på de 2, ja, så kommer der en henvisning til det i slutningen af den her video. For i den her video, der skal vi nemlig se på de næste 2 påstande. Dr. Sabris påstand nummer 5. Han er den Guds tjener, som Esajas talte om. Esajas fortæller, at han ville være på Selabjerg i Medina på den arabiske halvø. Han vil nedkæmpe fjenderne fra Kedar. Nebiot og Kedar, sønnerne af Ismael, vil være under hans kommando. Sabri har 2 henvisninger, nemlig Esajas 42:11 og Esajas 60:7. Så lad os læse. Esajas 42:11. Ørkenen og dens byer skal løfte røsten, lejrene hvor Kedar bor. Selas beboere skal juble, fra bjergenes toppe skal de råbe. Sabris pointe synes at være, at benævnelsen af lejrene hvor Kedar bor og Selas beboere, at det på en eller anden måde indikerer, hvorfra en eller anden profet kom fra. Det er en helt skæv idé, men for argumentets skyld, så lad os se, hvad der står i det foregående vers, nemlig Esajas 42:10. Syng en ny sang for Herren, hans pris for jordens ende, I der færdes på havet med alt hvad det rummer, I der bor på de fjerne øer. Hvis altså benævnelsen af de her forskellige steder fortæller, hvor den her profet kommer fra, ja, så kommer han altså både fra Kedar, Sela, de fjerne øer, havet med alt hvad det rummer, samt, ikke mindst, fra jordens ende. Med andre ord, profeten kommer fra overalt. Men det bliver værre endnu for Sabri og hans påstand. For i vers 13, så står der faktisk, hvem den her profet er. Esajas 42:13. Herren drager ud som en helt, som en kriger vækker han sin lidenskab, han skriger, han udstøder kampråb, over for fjenderne bryster han sig af sin styrke. Så hvem er profeten? Jo, det er simpelthen Herren selv. Tillykke Sabri, du har netop igen begået shirk. Og skal vi så se på den anden henvisning, nemlig Esajas 60:7. Alle fårene fra Kedar samles hos dig. Nebajots væddere er til din tjeneste. Jeg tager imod ofrene på mit alter og smykker mit herlige tempel. Og her må jeg formode, at Sabris pointe er, at fårene og vædderne skal forstås i overført betydning, det vil sige som mennesker fra henholdsvis Kedar og Nebajot. Og det er der også en mulighed, men spørgsmålet er, hvad målet for den her samling er. For Sabri, der må det jo altså være enten Mohammed som person eller islam som religion. Men hvad siger teksten selv? Esajas 59:20-21. En løskøber skal komme til Sion og til dem i Jakob, der vender sig fra synd, siger Herren. Det er min pagt med dem, siger Herren. Min ånd, som er over dig, og mine ord, som jeg har lagt i din mund, skal aldrig forsvinde fra din mund, eller dine børns mund, eller dine børnebørns mund, fra nu af og til evig tid, siger Herren. Så Gud taler altså her til dem i Jakob, som vender sig fra synd, og som bor i Sion, det vil sige Jerusalem. Og i begyndelsen af kapitel 60, der fortsætter Gud med at tale til beboerne i Jerusalem. Esajas 60:3-6. Folkeslag skal komme til dit lys, og konger til din stråleglans. Løft blikket og se dig omkring. De samles alle og kommer til dig. Dine sønner kommer fra det fjerne. Dine døtre bæres ved hoften. Der stråler du af glæde, når du ser det. Dit hjerte banker og svulmer, når havets skatte bringes til dig, og folkenes rigdom kommer til dig. Kameler i mængde flokkes hos dig, dromedarer fra Midjan og Efa. Fra Saba kommer de alle sammen, de bærer guld og røgelse, de forkynder Herrens pris. Pointen er altså med den her tekst, at Jerusalem vil blive genoprettet, og
Folk alle steder fra vil komme til Jerusalem med rigdomme til byens genopbygning. Og i vers 14, der bliver det uigendriveligt klart, at det netop er Jerusalem, det handler om. Esajas 60:14. Dine undertrykkere kommer krybende til dig, de der lod hånd om dig, kaster sig ned for dine fødder. De kalder dig Herrens by, Israels helliges Sion. Så nej, Sabri, det her har heller ikke noget med Muhammed at gøre. Dr. Sabris påstand nummer 6. Malakias sagde, at han er profeten, som Gud lovede på Horebs bjerg, og han profeterede, at han pludselig ville deltage i det hellige hus i Jerusalem. Og Sabris henvisning er her, Malakias 3:1. Se, jeg sender min engel, han skal bane vejen for mig. Herren, som I søger, kommer med et til sit tempel. Pagtsenglen, som I længes efter, kommer, siger herskers herre. Sabri mener altså, at den, der kommer med et til sit tempel, det er Muhammed. Seriøst? Læs lige teksten, Sabri. Hvem kommer med et til sit tempel? Herren, som I søger, kommer med et til sit tempel. Så Muhammed er igen Herren. Tillykke, Sabri. Du har endnu en gang begået shirk. Lad os lige prøve at opsummere fra de 2 første videoer i min respons til Dr. Omar Sabris kommentar. Påstand nummer 3 handler om 5. Mosebog 18:18, der henviser til en profet som Moses. Og i 5. Mosebog 34:10, der defineres en profet som Moses som en profet, der udfører mirakler og som Gud taler med ansigt til ansigt. 2 egenskaber, som ifølge Koranen ikke passer på Muhammed. Påstand nummer 4 handler om Daniels bog 9:26-27, og heri beskrives en fyrste, der på vederstyggelighedens vinger ødelægger Jerusalem og templet, og som bringer afgrødeoffer og slagtoffer til ophør. Min pointe er, at hvis den her ødelæggelse skulle være Muhammed, ja, så er Muhammed pludselig Guds modstander. Påstand nummer 5 handler om Esajas 42:11 og Esajas 60:7, og begge opremser forskellige geografiske steder. Muslimske ledere plukker så nogle af de her steder ud for at få det til at se ud som om, at det er angivelser af steder, der har noget med Muhammed at gøre. Men i virkeligheden, ja, så handler de her passager fra Esajas om, at Jerusalem skal genopbygges med ressourcer fra hele verden. Påstand nummer 6 er en henvisning til Malakias 3:1, hvor Sabri mener, at den, der kommer til templet i Jerusalem, må være Muhammed. Men teksten den fortæller altså helt eksplicit, at den, der kommer til templet, er Herren selv. Så hvis Muhammed er den her person, så må Muhammed være Gud selv. Og atter en gang, så ser vi, hvordan muslimske påstande om profetier om Muhammed i Bibelen får muslimer til at begå shirk, som er den værste synd i islam. Jeg kan næsten ikke vente med at give svar på de 2 sidste punkter i Dr. Sabris kommentar. Velkommen til islam.